Står vi her? Vi her kommer der galler. Impaljaller. Så er det mig, det er bare lege. Kæmpe røde løber. Fame. Der er den røde løber. Nu tænker du sikkert, hvad laver Albert Dyrland der i et rødt jakkesæt? Kom ned tirsdag 2. oktober til Imperial i Indre København til gallapremiere 17.30 på min helt nye film Team Albert. Hvis du ikke når det, så kan du simpelthen se det hele live lige her på Splay Danmarks kanal. Klik lige her.